Og så rydder vi bare barakkerne. Fordi det er jo et punkt for den her skinne. Så der er lige så mange punkter, som der er. Det vibrerer hurtigt alligevel. Ja, jeg prøver at røre det. Du får en tatovering, jo. Ja. Jamen, det ved du alt om. Nu ser du underlig ud i dag. Peter? Ja. Jeg er jo i klasse med dem, der har de fleste tatoveringer. Det er kun mig, der skal have en ordentlig syg en til at starte med. Ej, kærlighed. Det ryger lige på YouTube. Du skal klippe det der. Så tagger jeg både Stefan og Uk. Og så tagsene, det bliver love og Stefan og Uk. Gay relationship. Ej, Cecilia, MSN kan ikke være mere spændende end mig. Det var for sjovt. Ja, har I rørt alt sammen? Nå, jeg troede, det var udvandet, du var ved. Ej, Stefan, det var super ærgerligt. Ja, den kan skide ikke. Ej, men det kan give stød. Jeg har forstået i stikkontakt før. Stefan, det har vi alle. Hvorfor skal du bare vibrere? Det er ligesom at sidde i sin Xbox-controller derhjemme. Holder vi pause nu? Nej, vi tager lige her. Mads, hvor ser det vildt ud. Ja, godt. Sæt jer ned igen. Nu skal vi lave et meget berømt forsøg, som er blevet lavet med lys. Og det er, når man sender bølger gennem 2 punkter, 2 spalter. Her har vi en bølge, der svarer til en elektron. Nu sender vi den samme elektron igennem 2 spalter. Så går den igennem begge spalter samtidig. Så vi laver sådan en fordeling her, så der er 2 huller ved siden af hinanden. Kan vi se, om der kommer noget? Ja. Don't hit the camera. Kan du se på alle de mønstre, du kan lave så? Ja. Se. Zoomer lige et. Det er fordi kameraet er der, så er super godt zoom. Der. Se, det I skal lægge mærke til, det er, der kommer lys. Ja. I skal lægge mærke til, at der kommer lys midt imellem. Det her forsøg er lavet med lys, og det har givet forskerne uendelig mange år i hovedet. Du burde egentlig skaffe mig sådan en holder. Man har altså tolket det på den måde, at man siger, at elektronen kan være på 2 modsatrettede måder samtidig. Den kan både være en partikel, som er ligesom en billardkugle, og den kan være en bølge, som er over det hele på en gang. Og når vi laver et forsøg, som skal lede efter, at den er en bølge, så bliver den til en bølge. Hvis vi laver et forsøg, der leder efter, at den skal være partikel, så bliver den til partikel. Så hvis vi laver et forsøg, hvor vi sender... Så man kan aldrig vide det, eller hvad? Nej, det afhænger af os. Hvis vi sender en elektron, altså en bølge, ind et sted, hvor der er 2 huller, så vil hvert hul fungere som en punktformet bølgegiver. Og så kan I se, herinde i midten, der mødes bølgerne. Så herinde bliver der altså bølgetop. Men det betyder, at hvis man så på elektronen som partikel, så sender vi altså, vi har 2 huller, elektronen kan gå gennem det hul og det hul. Så kommer elektronen nogle gange til at være midt imellem hullerne, hvor den slet ikke kunne ramme, hvis det var en partikel. Så det vil sige, at det er altså muligt at sende en elektron igennem, som om den går igennem begge huller på en gang, og så kan den komme nogle steder hen, den ikke kan komme, hvor man troede. Og det er man ved at lave nu med store molekyler med op til 60 kulstofatomer på en gang. Og de er næsten lige så store som en virus, og det vil sige, at man kan få måske en virus til at gå igennem 2 huller på en gang og dukke op et sted, hvor den slet ikke kunne komme af sig selv, men kun kunne komme fordi den er en bølge. Og det bliver meget interessant på medicin. Hvis nogen af jer skal læse medicin i gang, så skal I prøve at huske den her mærkelige time, I havde. Fordi det betyder, at måske kan virus Another one. Som bølgeegenskaber dukker op i en person, selvom der bare stod 2 andre personer med den virus i nærheden, og der slet ikke er nogen virus, der er hoppet over, men det er bølgerne... Sådan en syg virus med en eller anden, der bare udsender bølger ud over det hele og smitter ad. Det er altså dobbeltspaltebesøget. Altså, vi snakker om, at man kommer med bølger, som er stærkere midt imellem. Det er altså et interferensforsøg. Tak fordi jeg måtte fortælle det her. Det er virkelig fantastisk. Nu skal I se det næste.
Man vil holde pause. Nej, I må ikke holde pause. Hvad regner der med? Færdig, og så Tror du, det her det er frihed, eller hvad? kan vi holde pause bagefter. Kinesisk kommunisme. Yes. Nu skal For vi the se. win. Nu har vi haft hul i barriere 2 huller. Nu vil jeg prøve at se, om jeg kan få en bølge til at blive spejlet på et spejl. Så jeg vil sende en bølge ind imod noget. Hvor kom den? Hvor er det vildt, mand. Nu vil jeg sende bølgen ind mod Petersen, hvor kom de her fra forhindring. Jeg egentlig? vil bruge den her som spejl, så når bølgen rammer ind på den her, og så skulle den gerne blive kastet tilbage. Så I kan godt se, hvis vi sender en bølge ind her. Her har vi en bølge. Her har vi et spejl. Nej, det tager jeg omvendt, fordi nu sidder jeg dernede. Okay. Og det er sådan et fast spejl, og så bølgen kommer derind. Så vil den her bølgegiver lave ringformet bølge den anden vej, og så kommer den ud på den anden vej. Når det står i 45 grader vinkel, Ja. så skifter det jo også sådan, så det kommer til at gå lodret ned bagefter. Yes, så det går den vej ind, og så kommer det den vej ud. Ja. Nu skal vi prøve at se, om vi kan lave det her på en eller anden måde. Skal jeg lige se, om vi kan se Kan bølgerne. det ikke bare de der 2 metalklodser op igen, eller? Hvem skal have en vinkelmåler frem? Det ser i hvert fald mærkeligt ud. Det er godt. Det ligner mig på en dårlig dag. Lad os lige prøve at se, om vi kan se. Nu kommer de ind, kan I se, der kommer noget ud der, det ser bare ikke så godt ud. Kan I se, de kommer ud der på den anden led? Skal vi lige prøve at gøre dem lidt større? Her kan I ikke se, der kommer det ud den anden vej der. Jeg kan ikke se på, hverken Så der bliver faktisk sådan et skakbrætmønster ud af det. Hvis man så drejer den lidt, så kommer det lidt den anden vej ud. Er det bedre, hvis den er tættere på? Det ser i hvert fald mere vildt ud. Det ser meget bedre ud. Har du taget Ja, det ser meget bedre ud. Det ser bare vildere ud. Ja. Hvem skal jeg have over kroppen? Jeg har det Godt. Nu skal vi så prøve, det er det værste, og det er ikke sikkert, at jeg kan få det til at lykkes. Vi skal prøve at lave brydning, sådan at der kommer bølger ind til en kant, hvor bølgehastigheden skifter, og så skulle retningen skifte. Altså, Nej. Og bremser på en bølge. Hestebremser. jeg vil prøve at Hvorfor sætte fyrer man bølger så ind, ikke op for en kæmpe bølge? Du Noget kan kan. bremse selv. og så ser jeg, at jeg kan få bølgerne til at skifte. Det er det, der sker i linser og i prismer. Så skal retningen af bølgen skal ændre sig, sådan at den får en ny vinkel. For at ændre bølgehastigheden, som så skal ændre retning, så skal man have noget vand, der er lavere. Så for at lave noget lavere vand, så vil jeg prøve at lægge spejlet ned på bunden, og så se om jeg kan få vand henover. Det ser altså mærkeligt ud, det der. Sådan. Nu har vi lagt det her spejl ned på bunden. Så skal jeg prøve at se, om vi kan få... Det kan vi nok. Og det ser lidt mærkeligt ud. Ja. Jeg skulle gerne have det til, at man kunne se, at når bølgerne Hvor Peter, de bøjer også lidt der, hvor den normalt... knækker de lidt, når de kommer derind i. Ja, Ja, en lille smule. Lad os prøve at se, hvis... nu ligner det kanten, der bøjer. Wow. Og dårlig tv alligevel. Det er også ad Det kanalerne. er spejlkanalen for optaget. Jeg tror altså måske, der er for meget vand i. Så hiv den Skal der du så ikke prop op. bare lægge et spejl oven på det der spejl? Jeg prøver lige at... Jo, men... Bare hælde lidt vand ud på bordet. det bliver for tykt. Jeg tror lige, vi hælder lidt vand ud på bordet her. Ej, du hældte det dog ned i kanden. Ja, det er måske også bedre. Jeg følger Elisabeths gode råd. Nu skal vi lige have den. Ellers så flyder det ned på min computer, og så bliver jeg ked af det. Hey. Wow, ny flaske. Nej, det er bare gået ned. Jo, knækker de ikke lidt nu? Ja, det kan man da det kan man godt se. Nu kan man tydeligt se, at de knækker, ikke? Så bølgerne, når dybden ændrer sig, så ændrer hastigheden sig, så ændrer retningen sig. Og så har vi altså baggrund for, at der findes en brydningslov, som siger noget om, hvordan vinklerne ændrer sig, alt efter hvad hastigheden er i de 2 medier. Den knækker der meget godt der. Yes. Yes, det lykkes. I er bare fantastiske. Yeah! Yeah.